Nej, Twilight. Vi kan lige så godt gå i gang. Så! Ups! Jeg fik også på min hånd, kunne jeg være. Du skal virkelig være til beskridt. Jeg krævede smør. Det var ikke det her. Ja, men det gik for langsomt for Twilight. Ja, tak Twilight. Det var så lidt. Jeg vil ikke have lidt pesto med ved siden af. Ja! Jeg vil have en pizza ud af ham. Ej, ej. Ej. Ej, ikke op i næsen. Kan jeg se noget? Jeg er lidt grøn og lidt rød. Ej. Jeg er op i næsen. Det er en gudstrum. Ja, sådan går det, når man har børn til stede. Jo, men jeg er fuldt lej, så lad være med det. Velkommen på Wicked Mages hus og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mages crew. Og ja, det er i dag, jeg skal ud i byen, eller i Koldinggågade og filme, at mig og Juba skal have Power Rangers kostume på. Og det er også de kostymer, vi skal bruge til afsnittet nummer 2 til Power Rangers Dark Skulls Hævn. Fordi den blå Rangers er jo ikke kommet med i den første afsnit. Det var den grønne Ranger, og så tænkte jeg, nu skal der komme en toer. Og så tænkte jeg, nu køber jeg kostyme og alt det, der skal bruges. Og så går jeg stille i gang med det. Så, men jeg skal op. Jeg skal faktisk på arbejde her kl. 10. Og så vil jeg op og have noget morgenmad, og gøre mig klar, og så, ja, så går dagen på det. Jeg står i min trofaste køkken, og der er det min trofaste telefonholder, så der ligger jeg, og så går jeg i gang med at tage det frem, jeg skal have til morgenmad. Luk skabet. Ja, så skal I se, hvad jeg fik til morgenmad. Cheerios multigrain og crunch granola med choco og så noget let mælk. Og det sjoveste er også, at jeg faktisk ikke spist det endnu. Første gang. Så skål. God. Så skal jeg have min morgenkaffe. Så det vil jeg også i gang med at lave. Så får man en kop kaffe. Med sin Joker-kop. Og kaffen består af Nescafé 3 i 1. Som faktisk kommer fra Vietnam. Hvis I kan se, hvad der står. Og det har jeg fået af min far, da han var i Vietnam, så fik han sådan en stor, kæmpe pose. Og det smager faktisk rigtig godt. Det føles som om, der er sukker og mælk i en. Og kaffe. Jeg behøver så ikke at putte sukker og mælk i, fordi jeg godt lide at putte sukker og mælk i min kaffe. Så, no spoilers. Så, det var varmt. Jeg skulle nok have ventet med at putte det i munden. Nå, nu vil jeg sætte dagen i gang med at sætte alle de kostymer på, som jeg skal bruge, og Juba skal bruge, og oplade mit kamera, som
som Stein, The Camera Man, skal i gang med. Og ja, så det vil jeg gå i gang med, og det bliver rigtig, rigtig fedt. Så lad os gå i gang. Ja, jeg ved ikke, hvad det her er sket, men det her, det skal i hvert fald ordnes. Og det sjoveste også er, min bælte er på min. Den er også helt galt, så den er i gang med noget kontaktlinje til tøj. Og det skal jeg også putte her på og håber på, det kommer til at sidde ordentligt, for man kan næsten se, det er ved at ryge af. Og det er ikke så godt. Ja, og så er det der i gang med at stivne det der, som er gået af. Og så er Møffe. Og ja, jeg er gjort klar. Og hej Twyla. Hej far. Gamle mand. Twyla. Og jeg har gjort det klar. Jeg tager morfar med. Så hvis nogen vil tage et billede, hvor de står og siger, det er morfetid, så kan I få lov til det. Og så er det her også i gang med at stivne her. Jeg håber, det går. Og så har jeg skivende tøj. Det skal vi altid have på, om det er varmt eller koldt. Det er fordi, det beskytter vores nederste deles buler. Håber jeg ikke så meget, men i hvert fald lidt. Og så har jeg hang vores dragter her og støvler. Og så har vi også lavet, jeg har også lige gjort her, så det er klar, når vi skal filme. Og hej R2D2. Og så er jeg også i gang med at lade kameraet op til, når Stein the Camera Man er klar til at filme os. Så det bliver rigtig, rigtig nice. Så det bliver rigtig, rigtig fedt at komme i gang. Og nu vil jeg gå på arbejde, eller gå, jeg skal cykle på arbejde, og så går det tid med det til klokken 2, og så starter vi her klokken 15, tror jeg, vi er nede i byen. Men cirka klokken 15 er vi dernede og går lidt rundt, og måske lige er vi der til klokken 17, og så måske lige finder noget frokost dernede, eller vi finder noget sammen, eller vi går hver til sidst. Det ved vi ikke endnu. Så jeg glæder mig til at holde min 1000 abonnent fejring i dag på en sjov måde. Ja, det tænker jeg. Så man har kun det sjov, man selv laver, ikke? Så er man kommet hjem, og nu vil jeg smutte i bad og gøre mig klar. Og Juba, han har lige været her, men han skulle lige noget. Så kunne jeg lige nå at gå i bad, og så kan jeg lige ringe til ham bagefter. Og sige, jeg er klar. Og så kommer vores kameramand også. Han ringer lige til Juba og siger, at han er klar. Og så det bliver spændende at lave sin jubilæum. Jeg har aldrig lavet sådan noget vildt noget, udover. Jeg gjorde det en gang til kulturnat. Hvad hedder jeg? Power Rangers kostume på. Men nu vil jeg i bad og gøre mig klar. Og så ringe til Juba og sige, at jeg er færdig, fordi han skulle også lige noget derhjemme. Så det bliver hyggeligt og rigtig fedt. Så er jeg klar. Nu har jeg fået ski undertøj på og har barberet mig og er klar. Og så kommer Juba og Stein og hans lille dreng med. Og vi skal nok få det rigtig hyggeligt. Se ud til, at det skal til at klare op, for det har regnet en del lidt i dag. Sådan lidt. Men det ser ud til, at det skulle klare op, som de sagde, at det skulle klare op nu her. Og så går vi i gang med at tage kostymen på. Det bliver så fedt. Så er vi klar til at tage vores Ranger-dragt på. Så jeg har gjort det klar lige her. Og det bliver fedt. Så lad os gå i gang. Og jeg har prøvet det før. Hvor jeg var i kulturnat, tror jeg det var. Men vi tager nogle solerne med i tasken. Aha. Og så vi må gerne tage maskerne af og lige få luft. Fordi det bliver meget dukket i hjelmene. Eller i hvert fald min der. Det er nice, ja. Det synes jeg. Jeg synes, du er fedt, eller? Du er sej. Det bliver akavet, synes jeg. Ja. Jeg kan ikke se, hvad det er. Nej. Så.
vi er blevet lidt småfede. Så... Vi? Ja. Jeg er også lidt fuld. Ja. Så... Så... Men du kan stadig ikke have den her på, for den kan jeg jo ikke sidde derinde. Du er klar over pinen, det bliver, ikke? Ja, jeg har gjort det før. Er det for, at de kigger sgu på en? Ja. Så er vi klar. Og vi skal bare mangle bare nogle hjelm og en task. Og vi pakker det her ned i. Og tager nogle sodavand med. Og ja, og så nogle morfer, som folk kan tage billeder af, hvis vi prøver det. Og så tænker jeg, at det er det. Og så går vi rundt og spiller... Kong Smart i hele Grønning at vise, hvem der bestemmer her. Så ja, så lad os gå i gang. Så er vi kommet ud af det fængsel hjemme med mig, og vi er klar til at gå ned i byen. Og for Juba, det bliver det ret akavet, ikke? Jo. Jo. Så for mig er det også lidt. Jeg har lidt. Jeg ryster en lille smule af lidt, men jeg tænker, at det bliver fedt og sjovt. Og fordi det er 1000 abonnenter, jeg har fået, så jeg vil skumme ud min grænser løs ud, og det bliver rigtig, rigtig fedt, og jeg tror, at det bliver en fantastisk dag i 2 timer. Nu går vi, nu hvor meget vi kan se, hvor meget vi kan gå og gøre og sådan ting. Så lad os gå videre. Og det var rigtig fedt, fordi jeg har opnået 1000 abonnenter på min YouTube-kanal. Og jeg tænkte, ja, det hørte I godt før, at jeg skal ud med udklædning. Og det er Power Rangers kostume sammen med Juba. Han er lidt generet, fordi der går lidt nogle mange mennesker han. Og det kan jeg godt forstå, det er lidt, det er lidt underligt. Kammerat, du har fået dig, der kunne finde på sådan noget, men fedt, du vil gøre det. Ja, men det er jo Kolding gågade, og så jeg synes, vi skulle gå lidt rundt, og se om nogen vil tage nogle billeder, eller filme lidt, eller sådan nogle ting. Så ja, lad os gå videre.
afsluttede vi med runden med, at vi har gået i byen med Power Rangers kostyme. Og jeg vil sige tusind tak også for Stein, the cameraman, til at filme os sammen med hans skønne lille søn, Jackie Boy. Og det var hyggeligt, der er blevet taget nogle billeder. Ikke så mange, som jeg troede, men det var fint nok. Det vigtigste var, at vi faktisk gik rundt med Power Rangers kostyme faktisk. Ja. Og det var mit mål for at lave min 1000 abonnerings på YouTube. Og jeg vil sige tusind tak for, at du kom med. Ja. Og jeg glæder mig til at gøre det igen. Det gør jeg også, ser du ikke? Ja, det kan være kulturnat, vi skal gå rundt der. Det kan vi godt finde ud af. Ja, så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses. Hej hej. Hej.